Kube er et kultur- og bevægelseshus, der både arbejder med koncerter, teaterforestillinger og i kulturgenren, og så har vi hele bevægelsesdelen, så vi også arbejder med træning og andre ting i forhold til foreningsaktiviteter og udendørsaktiviteter i bevægelsesgenren idrætsting. Vi favner jo en rigtig bred målgruppe, det vil sige, at vi har både et fokus på en målgruppe, der handler om sådan mere kulturelle aktiviteter, det vil sige dem, der går til vores arrangementer, foredrag, koncerter og sådan nogle ting. Og så har vi virkelig også den helt daglige målgruppe, børnefamilier, der kommer og bruger vores café, studerende, alle de her sådan andre målgrupper. Vi har barselssegmentet, der også kommer og bruger huset. Og det kan man næsten se, når man går rundt. Arkitekturen i sig selv er så ekstremt innovativ og nyskabende. Og det betyder selvfølgelig, at folk kommer herind og tænker, wow, fantastisk hus. Et meget, meget specielt hus også, fordi der er rigtig mange legende elementer i det. Så jeg tror også, noget af det, folk også har skulle finde ud af, det er, at det har nok været et besøg værd. Det vil sige, at folk lige skal tage det ind og prøve at finde ud af, hvordan er det, man egentlig bruger huset, både i forhold til som børnefamilie, men også som ældre eller i det hele taget som borger. Det vi ser frem til i det kommende år er endnu flere arrangementer og endnu flere hverdagsaktiviteter. Flere nyskabende ting, der på en eller anden måde kan skabe sådan en synergi netop imellem kultur og bevægelse, men også at vi kan sådan sætte nogle nye kulturaktiviteter i gang i huset. Kube holder fødselsdag 2. september fra kl. 12, hvor vi byder på kage og bobler, og det bliver jo et festfyrværkeri af den anden ende i forhold til alle mulige spændende aktiviteter, vi laver. Så kom alle sammen til Kubes fødselsdag. Vi glæder os til at se jer alle.